Firat? Ja? Ny C4-træner. Hvorfor kan det være sådan en dejlig dreng som mig har sagt ja til det? Jamen det er nu, hvor jeg ikke selv har mulighed for at spille sammen med gutterne i år, så tænker jeg, at jeg gerne vil være en del af fællesskabet. Og hvordan kan jeg være en del af fællesskabet på den bedst mulige måde? Og det er at være en del af det her trænerteam her. Så har jeg haft nogle gode samtaler sammen med Heinrich og Peter Aargaard, hvor vi besluttede, at jeg har det, der skal til for at blive træner for CF2. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi kan få noget fedt ud af det. Hvad er målet med sæsonen for dine spillere? At prøve at få indført lidt mere det taktiske. Og forsøge at få noget hyggebold ud af det. Men vi har selvfølgelig også nogle høje forventninger. Ja, det har vi alle sammen til hinanden. Hvad går du stadigvæk meget op i det sociale? Sådan, det skal være sjovt at spille fodbold nede på CF2? Det er jo grunden til, at jeg stadig er her. Det er det sociale, det er fællesskaben. Det er jo det, der er det bedste ved det hele. Og hvis man er ny spiller og godt kunne tænke sig at prøve, hvad skal man så gøre? Så skal man bare komme ud, give det en chance, tage en snak med mig, møde de spillerne. De er jo super dejlige fyre, vi har i klubben. Og også da jeg startede for nogle par sæsoner siden, altså jeg blev taget godt imod. Alle er imødekommende. Det er jo nemt at komme til. Fra det klasse. Velkommen til. Jo tak. Som træner.